Der er der en meget afgørende skift, der sker lige nu. At det, den intuitive evne træder mere og mere ind som den eneste måde, vi kan sortere i det der informationshav på. Det vil sige, hvis vi forsøger at gøre det intellektuelt, altså dels bliver det hurtigt uoverkommeligt, fordi der er rigtig meget af det, ikke? Og så skal man have en rigtig stor computer for at gøre det, og selv da, ikke? Fordi de skal jo fodres. Men det handler også om, at den gamle tidsalders måde at skabe verdensbilledet på, handler om intellektet. Mens den nye tidsalder, vi er på vej ind i, at dens måde at skabe verdensbilledet på, bunder i spiritualitet. Og det er noget andet. Og hvis spiritualitet omtales som noget, så er det lys. Det kan man se på følgende måde. Vi kommer fra fiskens tidsalder. Det modstående tegn, det er jomfruen. Det vil sige, det er logisk analyse. Nu skifter vi til vandbærens tidsalder. Det modstående tegn, det er løven, der hersker solen. Det er lyset. Det vil sige, vi går fra intellektets tidsalder til lysets tidsalder. Flere og flere kalder sig lysarbejdere, det vil sige, har opdaget, at der er en dimension ekstra. Dem, der har den dimension, de har et andet verdensbillede, end dem, der ikke har den dimension. Så på den måde, ja, det spiller kæmpe rolle. Men det handler altså om en dimensionsforskel i oplevelsen af verden. Ikke? Mm. Og den kan man ikke argumentere for. Altså, det kan ikke lade sig gøre. Altså, du kan ikke begynde at diskutere musik med en zonedøv. Altså, det giver ikke mening. Så derfor vil dem, der ikke har opdaget det, synes, at de andre burde blive oppe i træerne. Ikke? Altså, vi er virkelig langt derude. Ikke? Og dem, der har opdaget det, ser lidt med liden på dem, der ikke har opdaget det. Og der kan man så stå og kigge på hinanden, men man kan ikke gøre så meget. Det, som er ved at ske, er ikke helt sket endnu. Men det er helt tydeligt, at vi heller ikke er tilbage i de gamle trygge rammer. Vi sidder lige midt i det. Og det er der, det svære er, det er at bevare oven. Det er derfor, jeg har snakket virkelig meget på det senere om planeten Venus, der handler om ro. At det er sgu den, det handler om. Mm. Fordi Mars, at den er kronisk utilfreds. Ikke? Og det det, vi har derude. Ikke? Altså folk, der pisker afsted, fordi det må laves om. Ikke? Og kan man ikke finde på andet, kan man altså lave det om. Ikke? Mm. Også selvom det er ufornuftigt, men altså, så gør man der noget, som det hedder. Ikke? Hvor Venus siger, ja, lad os se, hvad der sker. Mm. Det sværeste ved planeten Venus, for at tage den, det er rumme. Det er simpelthen det, der er det svære. Ikke? Så det, man kalder accept, der er altid problemer, når man snakker latin. Ikke? Så jeg er vild efter at snakke dansk. Ikke? Og det, der virkelig handler om med accept, det er rumme. Det vil sige, at se nøgternt, sådan er det. Det vil sige, acceptere betyder ikke i min ordbog, at man godtager det. Man kan se nøgternt, sådan er det. Og før man kan det, kan man ikke lave noget om. Så hvis man pisker afsted hele tiden og laver forandringer, så har du ikke ro nok til at se, hvad det handler om. Og så vil jeg sige, i virkeligheden, så er det, hvor meget Piet Hein sagde, det er kun det øverste af havet, der bliver brugt til bølger. Ikke? Så pisker du rundt deroppe, men nedover sker der ikke noget. Så jeg kender en del mennesker, som har sindssygt travlt og set, hvis jeg ser det med lukkede øjne, så vil jeg sige det på den måde, røger de sig ikke ud af stedet. Så helt stille, ikke? Selvom de har sindssygt travlt. Hvorimod nogle af dem, der bevæger sig væsentligt mere sindigt og så videre, det er dem, der flytter sig. Det går ikke så hurtigt, men de flytter sig. Og det er tankevækkende og symptomatisk, synes jeg, for tiden, ikke? At hvis man virkelig skal flytte sig, så skal man ikke have travlt. Ja, og vi er på vej ud i paradokserne, ikke? Men, altså, men for mig at det er paradokserne, der er løsningen. Fordi vi snakker om to forskellige bevidsthedstrin, ikke? Ja. Det er ren sind, ikke? Mm. Altså, at man snakker om to ting, der tilsyneladende er modstridende, men selvfølgelig sker det samtidig, bare ikke på hver sit, samme niveau, men på hver sit niveau, ikke? Ja. Så på en led, så er det jo rigtigt, skru hovedet af, ikke? Og lade være at tænke så meget på et niveau, på en anden måde, selvfølgelig skal der være i hovedet med dig, altså, og så videre, ikke? Mm. Så hver gang vi taler om noget, så er man nødt til at vide, hvad trin snakker du på? Mm. Og præcis i stedet, når vi sidder i transithallen her i det store skift, ikke? Så er der alle chancer for at misforstå en ende.
fantastisk. Ja, fordi vi snakker sådan der, ikke? Ja. Ja. Og når nogen snakker om, at nu vil vi endelig gøre det bedste i verden, ja, ja, lalleglad, siger man så i den anden lejr, ikke? Altså, helt ærligt, der er problemer i verden, så kan du ikke bare sidde der og være lyserød på din sky der, ikke? Hvor man omvendt siger, at hvis ikke vi åbner op for den ekstra dimension, som vi kalder lyset, ikke? Jamen, så har vi ingen chance for at ændre noget som helst. Ikke? Og så kan man sidde og snakke forbi hinanden fuldstændig.